Hej, vi skal jo giftes til sommer, og vi vil meget gerne invitere dig med til brylluppet. Det foregår lørdag den 24. juli, og selve ceremonien er kl. 15. Men I er meget velkommen til at komme før. Det afholdes i noget, der hedder Troldhytten på Troldbjergvej 6 og 8883 Skjern, lige i nærheden af Galten. Det er en hytte med udsigt ud over dal og skov, og med sovepladser til 40 personer. Og vi har den hele weekenden faktisk. Og vi vil også selv være der hele weekenden, så du er også meget velkommen til at komme allerede fra fredag og blive der til søndag middag. Vi har tænkt os, at der skulle være lidt bålhygge og lidt spil, og hvad vi nu ellers finder på. Ja, hvis du foretrækker telt eller campingvogn i stedet for, er der masser af plads til det i området omkring. Og faktisk ligger Gjern Søhøj lige i nærheden, hvor der er vandland og masser af aktiviteter. Hvis du vil forlænge weekenden med et ophold der, eller bo der i løbet af weekenden. Ja, og så har Martin selvfølgelig lavet en hjemmeside, der hedder www.voresbryllup.info. Her kan du også tilmelde dig, og det skal du så gøre på voresbryllup.info/tilmelding. Og her kan du også lige skrive, om du tager børn med, eller en hund, eller hvad du nu tager med, om i det hele taget kommer. Men vi glæder os til at høre fra dig. Vi ses. Hej.